På vegne af aftens veloplagte publikum, på vegne af det forhåbentlig kommende lige så veloplagte publikum til de kommende forestillinger, på hele Dragørs vegne, og hvorfor ikke tage munden fuld, på vegne af hele Amager vil jeg gerne udtrykke en varm og hjertelig tak til alle, som er med til at Dragørbyen atter er med til at sætte humøret højt her i byen. Det at sende revy op i Dragør er en kæmpe opgave. I det flotte revyprogram har jeg talt op, at i hvert fald 28 navne er nævnt som personerne bag revyen. Og de har alle knoklet for at stable revyen på benene. En særlig tak skal lyde til revyens instruktør John Martinus, som har ydet en uvurderlig indsats for aftens succes. Uden din indsats tror jeg ikke, vi har haft en revy i år. At du er lidt af en hård hund som instruktør, har jeg lavet mig fortælle i øresejen. Hvilket under tiden har slået nogle gevaldige gnister, også af den sprængfarlige slags. Alt er gemt i aften i succesens badende lys. Tak til skuespillere, til musikere, til forfattere og alle de mange anonyme bag scenen med lys og lyd, kostymer, kulisser og også de herdige, uundværlige folk i baren. Claus. Dragørrevyen har stolte traditioner, og det er i dag den eneste tilbageværende revy på hele Amager. Revyens sjæl og drivkraft er de mange frivillige, som yder deres enestående indsats ud fra ønsket om at glæde andre. Det hele er organiseret i Dragør Revyforening, hvor alle med kærlighed til revy kan indmelde sig og medvirke til at more sig selv og andre. Med ønsket om, at Dragør Revyen bevarer sin livskraft, vil jeg gerne udtrykke en varm tak til alle for en forrygende aften, og jeg beder alle med mig om at udbringe et trefoldigt leve for Dragørrevyen. Op at stå alle sammen! Ja! Ja! Dragørrevyen, den leve! Hurra! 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 Tak skal I have. Ja. Tak skal du have, Claus. Der er én ting, jeg godt lige vil have lov at sige. Du siger, at jeg er en hård og bestialsk hund. Det er jeg også. Men det, jeg har skrevet til samtlige involverede i aften, og det, jeg har sagt under hele opløbet, det er: ingen nydelse uden ydelse. Sådan er det bare. Det er regering. Tak for i aften.